Vi har om fedtets opbygning, og så har vi om forskellen på mænd og kvinder, og så har vi om, hvad BMI det egentlig er. Vi har lidt fysikformler og fedme og overvægt, og så har vi nogle eksempler. Hvad er BMI? Her har vi en dreng på 10 år. Hans højde er 153 cm. Han vejer 55 kg. BMI. Vi tager hans vægt og deler den med højden. Og det giver så 23,5. Og det vil så sige, at han er overvægtig. Siden 1947 er overvægten blandt 6-8-årige piger øget med 8 gange og fedme med 20 gange. Blandt 14-16-årige piger er overvægt øget 2 gange og fedme med 6 gange. Hos drenge, hos de små, der er overvægten øget 11 gange og fedme med 115 gange. Og blandt 14-16-årige drenge er overvægten øget 13 gange og fedme med 39. Antallet vil hele tiden stige, og det vil de blive ved med. Forskelle på mænd og kvinder. Kvinderne tager hurtigere naturligt på, fordi det er dem, der skal føde børn. Det er også derfor, de har større hofter end mændene, for eksempel. Det var også derfor, Det var også derfor, at i gamle dage, at mændene gerne ville være sammen med de større kvinder, fordi at de vidste, at de kunne forsørge deres børn, så de kunne amme de små, når de skulle have med. Det mættede fedt er ikke særlig sundt og findes især i fedtkød og mælkeprodukter. De mono- og fleromættede er sundere og findes især i fisk og planteolier samt nødder, frø og avocado. Vi har tegnet en molekyle på tavlen, som består af oxygen, hydrogen og kulstof. Så har vi mættet fedt og monomættet og fleromættet fedt. Når de tre stoffer bindes sammen, så er det bliver til den molekyle, som vi har tegnet på tavlen. Mættet fedt, det er det ikke så sunde fedt, og fleromættet og monomættet, det er det sundere fedt, og det der er godt for kroppen. Så det er de tre stoffer, der bestemmer, hvilken slags molekyle det bliver. Det var lidt om BMI, forskelle på mænd og kvinder, og fedtets opbygning.